Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 19. juli 2023. Klokken den er 7.11, og vi befinder os lige nu på Bali. Vi kom hertil i nat, så vi landte klokken lidt i et eller sådan noget, eller sådan midnat. Så har vi fundet et hotel her i Kuta, hvor vi bare lige har overnattet. Og nu står min søde kæreste og jeg med vores kufferter. Jeg kommer egentlig bare til at vlogge hele vores tur til Bali her. Lige nu der står vi ude for sådan et supermarked, fordi vi skal nemlig med en færge til Chili. Det skal vi her om lidt, så vi skal lige have noget morgenmad. Men jeg er sådan helt kuldret. Jeg føler, klokken er midt om aftenen lige nu. Det er lidt skørt. Vi kommer også direkte fra USA, så vi har sådan 12 timers tidsforskel, så vi har vitterligt sådan vendt op på dag og nat. Det er lidt sygt. Men ja, vi skal i hvert fald til Chili i dag. Men det bliver sjovt, og bare følg med. Nu er vi lige kommet ind i supermarkedet, og vi skal have nogle ting, så vi kan spise noget mad. Vi lige går hen i deres bagersektion. Cinnamon roll. Thank you. Altså, de har vidderligt en af mine yndlingskager. Lemon tart. Det her er, hvad vi har indtil videre. Vi har en stor vand, vi har noget vandmelon, og så har vi to drikke yoghurt. Nu har vi købt vores morgenmad, og vi venter på en grab. Du er på selv. Cops. Så nu venter vi egentlig bare på vores taxa. Ja, vi når nok højst sandsynligt ikke den færge, vi har købt billetter til. Grundet at det tager lige meget længere tid at køre, end vi havde regnet med. Skal have sat cirka en time af, men det tog en time og 26 minutter, så vi. Så nu kører vores chauffør så hurtigt, som man kan derhen, og det er hen til havnen et eller andet sted. Badang Bay. Og så må vi krydse fingre for, at vi når det. Men inde på hjemmesiden, hvor vi har købt billetterne, og det er lidt irriterende, fordi vi har allerede betalt for dem, der står der, man skal være der 45 minutter før. Men supermarkedet gad heller ikke åbne, vi stod derude 20 minutter. Fordi de havde sådan noget morgenbriefing. Så de åbnede først 20 minutter efter åbningstid, så det var lidt nederen. Og vi nåede det. Hvor er det fedt. Så nu sidder vi på den her fast ferry. Altså jeg har aldrig oplevet noget mere kaotisk. Der var sådan en eller anden mand, der tog vores kuffert, og så ville han bare have, at vi skulle tippe ham og alt muligt. Så sejler vi. Ankommet til Chili, og jeg er helt altså i chok over, hvor pænt det er. Meget bedre end mine forventninger. Og vandet, oh my god, det er så blot. Jeg kommer til at vise det hele. Men vi går lige her, og Skjold fortæller mig, at der kun er cykler og hestevogne. Ej, det er så flot. Er det her? Ja. Hvad er det for et sted? Det er en super hyggelig café. Nå? Jeg har guiden med mig. Så vi skal herind, vi skal lige have noget mad. Vi har lige sat os her på den her café, som Skjold plejede at sidde på. Det var jo sådan, at min kæreste, han var her faktisk inden. Ja, du har lige været her. Men så tog han til USA i 2 uger sammen med mig. Og den vlog er jo oppe. Og nu sidder vi her, og vi har bestilt noget lækkert mad, så det ser I lige om 2 sekunder. Vi har lige fået en kokosnød. Ej, det er så flot her. Altså, jeg er i chok. Og så skal jeg have fået sin flat white. Nu skal jeg smage sådan en her for første gang. Eller det passer ikke helt. Jeg smagte det i 2000 og aldrig. Jeg ved ikke helt, om det lige er mig. Så jeg har fået min ham and cheese omelet. Fik man også lige noget brød og noget smør. Og Skjold har fået sin Greek. Ej, den ser også virkelig god ud. Den er virkelig god. Græsk omelet. Lækkert. Bon appétit. Vi skal lige have nogle penge. Det gør man simpelthen herinde. Og så skal vi faktisk bare hen til den hytte, som Skjold han har booket. Det glæder mig til at se, hvad jeg er. Vi skal jo desværre kun være her en overnatning. Jeg kunne godt have været her hele tiden. Så er der lige et par millioner her. Vi er lidt tørt hestevogn, fordi vi jo har vores kufferter. Ellers så cykler man rundt her på øen. Så, nu kører vores taxa videre. Vi er nemlig ankommet til vores hotel. Det ser sådan her ud, og det hedder Gili Tenda. Så jeg glemmer til at se, hvad det er, han har brugt. Okay. Jeg er ved at dø. Jeg er så excited over det her sted. Det er så flot. Og I er nødt til lige at se det. Der er lige en eller anden, der synger lidt i baggrunden. Det må I lige undskylde. Okay, så det her det er vores sådan hotel. Og det er ligesom sådan nogle små telthytter-agtige. Vi bor så herinde i nummer 05. Og der har vi lige sådan en udeareal. Og så har vi lige sådan en liggesofa et eller andet her. Og så er det her egentlig vores værelse. Så er det sådan meget telt. Stemning-agtigt. Så her har vi vores seng, så har vi lige lidt forfriskninger herover, så har vi vores skab, vores kuffer, der står lige her, og så har vi badeværelset derinde. Skjold han er lige inde og tisse, det har jeg også lige været, men jeg viser det lige om lidt, men jeg kan lige vise jer poolen. Jeg har lige gået forbi den en gang, vi skal lige se den igen. Wow, hvor er det flot. Jeg føler, det er sådan noget, man ser på film. Ej, jeg forstår slet ikke, jeg er her. Det er så ærgerligt, at vi kun skal være her i en overnatning. Altså, vi har booket helt forkert. Jeg er fuldstændig vild med Chili. Jeg kommer til at sige Chili. Som sangeren, jeg tror det hedder Gilly, og ikke Gilly. But I'm one happy nugget. Ej,
Jeg vil være her for evigt. Og herude er vores badeværelse, som vitterligt er uden dørs. Altså, jeg har aldrig prøvet sådan noget her. Så toilettet der, vasken og vores bad. Mega sjovt. Jeg har aldrig prøvet at bade i sådan en her bruse før. Men det ser mega sejt ud. Og nu er planen, at vi skal prøve poolen, og så skal vi altså også på stranden. Og vi skal også ud og sejle med en eller anden gut, som min kæreste har været ude at sejle med, hvor vi skal ud og dykke. Eller snorkle. Det er det, vi skal. Men det bliver så fedt, så følg med. Og nu hopper vi lige over på mit GoPro-kamera. Åh, det er dårlige bomber. Kommer tilbage fra vores bådtur, og det var simpelthen så fantastisk. Tak, Skjold. Arrangeret. Som I så, så svømmede vi med skildpadder og sådan noget der, har jeg aldrig prøvet før i mit liv, så det var så vildt. Desværre kunne vi ikke se de der skulpturer, som vi virkelig gerne ville se, fordi at sigtbarheden var så dårlig. Og der var sindssygt mange bølger. Det er carbonater. Yeah. Så nu er vi cyklet tilbage på vores hotel, og nu sidder vi lige i sådan poolbaren, fordi at vi lige vil have noget mad. Klokken er 16:24, så det bliver sådan lidt en sen frokost. Prøv lige at se udsigten her, det er så flot. Så vores hytte, den der er derovre. Vi har fået vores carbonara nu. Lækkert. Det er spændende. Mm. Og så har vi også bestilt sådan crispy chicken et eller andet. Jeg ved allerede, det er ikke en traditionel en. Ja, det er det ikke. Ja. Klokken den er 10 minutter i 7, og jetlaggen den sparker virkelig ind nu. Vi er så trætte, vi kunne godt lægge os til at sove lige nu. Vi skal have noget aftensmål. Og Skjold vil rigtig gerne vise mig et nightmarked, som der er her. Så vi tænker lige at hoppe på cyklerne og cykle ind mod byen igen. Og vi har den officielle myggefanger, Skjold her. Hvor mange er det, du allerede har fanget? Over 5. Og hvordan er det, du gør? Nej. Prøv lige at fange en. Der er for varmt. Har du sat ærkenlæsset? Nej. Det skal du. Jeg ved virkelig ikke, altså jeg har det så koldt. Der er også kun koldt vand her, så jeg tog sådan en koldt vandsbad. Det var ikke så rart. Og så føler jeg, at det har gjort mig gennemkold. Så ja, nu har jeg så taget en strik på. Det kan være, at jeg tager den af senere. Skal jeg lige have pumpet sin cykel. Men jeg har min her, og den cykel er faktisk virkelig godt på. Godmorgen alle
sammen, og velkommen til første morgen her på Gilité. I dag der er det torsdag den 20. juli 2023, og ja, som sagt, jeg befinder mig her på Gilité. Vi er lige vågnet. Eller det vil sige, at min kæreste har været vågen siden kl. 4, og så vækkede han mig her kl. 7. Jeg tror faktisk, jeg har fået bekæmpet min jetlag egentlig rimelig godt. Vi sov i hvert fald i går fra kl. 9 af. Kl. 21 gik vi i seng, der kunne vi ikke holde noget længere. Vi skal nemlig ned og have noget morgenmad nu, og det var faktisk samme sted, som vi sad i går og spiste det der omelet og sådan noget. Og den her video, den er faktisk lavet i samarbejde med Lyko, fordi at jeg skulle vise jer mine sommerfavoritter her på Bali. Men fordi pakken ikke har kunne komme, så må jeg lige være lidt alternativ og filme mine sommerfavoritter til jer i et klip hjem fra Danmark af. Det håber jeg lige, I kan bære over med. Jeg har i hvert fald nogle vildt fede ting, som jeg rigtig gerne vil vise jer, som jeg virkelig godt kan lide. Og det er blandt andet den her solcreme-serie fra Rituals. Jeg er så glad for den, og man kan få den alt sammen ind hos Lyko, og jeg har også en rabat på til jer. Jeg har aldrig prøvet en bedre solcreme før, og det mener jeg. Myggefangeren. Altså ikke nok med, at den dufter himmel, så er den også bare så nem at smøre ud, og så er den vandtæt, og den giver virkelig sådan en flot glow til huden også. Og så har de også den her ansigtssolcreme, som jeg også er helt vild med. Men jeg tænker i hvert fald lige, at jeg vil inkorporere mine sommerfavoritter her til jer i den her vlog. Så der kommer altså lige et klip med det her, og så vender vi direkte tilbage til vloggen bagefter. Så vi ses, når vi er cyklet op for at få noget morgenmad. Hej, ude fra fremtiden af og hjemme fra Danmark af. Jeg har jo nogle sommerfavoritter, som jeg skal vise til jer, og det har jeg nemlig her. Jeg har fået en pakke fra Lyko nemlig, og inden jeg lige dykker ned i den her, så skal jeg også det siges, at jeg har en rabatkode til jer, og min rabatkode er LouiseMadsen20, og den vil være gyldig i hele 7 dage. Det kommer også til at stå nede i beskrivelsesboksen. Men jeg har virkelig glædet mig til at unboxe det her, så lad os egentlig bare komme i gang. Som I lige så, så er jeg blevet helt pjattet med Rituals solcremer, og inde hos Lyko kan man få den her Summer Duo. Det er med en mega lækker solcreme, og så der er sådan en shimmer oil, hvilket er så flot, også når man sådan får det tan og bare generelt. Det er altså den her, og jeg har den i en SPF 30. Og så er der også den her shimmer oil, og jeg siger det til jer, det her det er en vanvittig combo. Men den ser i hvert fald bare sådan her ud, og det er så pænt med et godt lag solcreme, og den her på bagefter, så er man klar til en skoleting. Jeg snakkede også lidt om deres Sun Protection Face Cream, og det er den her til ansigtet. Jeg har fundet ud af, at det er altid meget vigtigt at bruge en solcreme, der er decideret til ansigtet, fordi jeg har det med at få bumser af normal solcreme, der er til kroppen. Og det ved jeg også, at min mor gør. Så hvis I måske tænker, hvorfor får jeg alle de her bumser, når jeg bruger solcreme, så er det måske fordi, du bruger en til kroppen, til ansigtet. Det har jeg bare lige erfaret, så efter det er jeg bare altid sådan, hvor jeg bruger en decideret solcreme til ansigtet. Så har jeg også anskaffet mig sådan en her After Sun Lotion. Den her, den er fra Petit Pacific, og det er sådan en, der hedder Stay Cool. Så hvis man har været ude i solen hele dag, så er det bare lækkert lige at blive frisket lidt ned med den her efter et godt bad. Den ser sådan her ud. Jeg får helt sådan en gammeldags haul vibes af det her. Mega dejlig konsistens. Jeg hader, når cremer, de er sådan alt for tykke og besværlige at smøre ud, men den her, den bare som om den smelter på huden. Og det gør den her solcreme altså også. Den er så rar, og den dufter så godt. Altså alle mine veninder, de er også bare sådan, må jeg låne en solcreme, fordi den er så god, jeg har den altid med. Jeg så også, de havde den her inde på deres side, og jeg sådan, jeg har ikke prøvet den, men jeg var nødt til sådan at bestille den, fordi jeg var sådan, wow, jeg skal lige prøve den. Og det er en sololie. Den her, den er fra Vichy, og den er også i SPF 30. Og det der er, det er, at der er sådan noget tan illuminating beta caroten i, som skulle hjælpe dig med at få tan, men samtidig bliver du sådan beskyttet af solen, så det er en win-win situation. Men i hvert fald inde hos Lyko, der kan du få alle dine summer must-haves, og de har sindssygt meget på lager. Jeg var i hvert fald i himlen, da jeg skulle lave den her bestilling. Jeg har også fået bestilt nogle makeup ting, fordi inde hos Lyko, der har de også alt muligt mega lækkert makeup. De har alt, hvad man godt kan lide. Totalt beauty-univers. Men jeg har bestilt min elskede Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Den her, den har jeg haft før, men den er sådan lidt til den dyre ende, så jeg har ikke lige fået taget mig sammen til at købe en. Det der er ved det her, er jo, at jeg har en 20% rabatkode til jer, så I kan jo bare spare 20% med min rabatkode. Men det er den her foundation, og jeg har min i farven 6,5. Den passer mig perfekt, og det er den bedste sommerfoundation, den her. Jeg er så glad for den. Så har jeg også bestilt en gammel klassiker, som jeg også engang har haft, og det er den her Natural Lip Perfector fra Clarins. Jeg har den i farven 02 Apricot Shimmer, og det er bare sådan en mega lækker aprikos peachy farve til sommeren. Jeg ved ikke, om I kan se, men så kommer der sådan noget farve ud her, og den dufter virkelig godt. Og den er bare perfekt lige at have i tasken, så får man i hvert fald nogle lækre sommerlæber. Så har jeg altså også bestilt tre makeup ting, som jeg ikke har prøvet før. Den første, det er den her concealer fra Lancôme, og det er fordi, jeg har hørt Victoria Garber snakke vildt meget om den på TikTok, og det er den, der hedder Taint Idol Ultra Wear. Dog er der sket et eller andet, fordi at jeg har kommet til at bestille den i en alt for mørk farve. Men jeg tænker bare, at jeg så kan bruge den her til sådan en cream contour. Og jeg har faktisk lige spurgt Victoria, hvilken farve hun har den i. Og hun skriver, at hun har den i både farve 02 og 03. Så næste gang, jeg skal bestille hos Lyko, så må jeg lige bestille den med i den rigtige farve. Så snakkede hun også om den her mascara fra Lancôme, og det er der
deres Monsieur Big. Jeg elsker en volumemascara, og den her prøvede jeg i går, da jeg skulle i byen, og det er vitterligt rigtigt. Den er så god. I kan se heromme, at den bare virkelig giver sådan den der The False Lashes effekt, og mascaren ser altså sådan her ud. Så flot, virkelig. Kæmpe anbefaling. Og så er det jo altid lidt fedt, at man har en god bronzer hen over sommeren. Så jeg har bestilt den her Bobbi Brown Bronzing Powder i farven Medium 2. Den ser i hvert fald sådan her ud, og så er den bare i den her mega flotte farve. Derudover så sender Lyko altid sådan lidt sådan gaver med, når man bestiller hos dem. Den her gang har jeg fået sådan fire forskellige ting. Jeg har fået en lille vitamin C serum, så har jeg fået en smoky eye mascara, øjencremesprøve, og de her shower gels for Rituals, som også bare er så gode. Men det var i hvert fald min bestilling for Lyko den her gang. Måske fik lidt inspiration. I hvert fald så husk, at jeg har den her rabatkode, LouiseMessen20, og den vil være gyldig i 7 dage. Måske nogle af jer godt kunne tænke jer at forkæle jer lidt med nogle lækre nye sommerprodukter. Så ja, lad os egentlig bare hoppe tilbage i vloggen. Vi sidder her igen, og vores morgenmad er kommet. Skjold insisterede på, at vi skulle prøve de her smoothie bowls, så det har vi gjort. Jeg har fået en strawberry bowl, og Skjold har fået sådan en choco bowl. Choco peanut butter og en kokosnød. Kaffe, og jeg har fået sådan en iced kaffe. Det hedder en creme brulee, så den smager sådan lidt af vanilje og karamel. Den er god. Vi er kommet hjem fra at have spist morgenmad, og vi har faktisk også fået booket vores båd tilbage til Bali i dag, og vi fik det vildt billigt. Nå, vi fik det bare dyrt før. Så vi skal i hvert fald tilbage igen til Bali i dag. Men vi nyder lige den sidste tid her på Gili T, her ved vores pool. Prøv lige at se, hvor luksus det er. Den badenymfe. Oh. Nå, det ser i hvert fald sådan her ud. Det er så pænt. Jeg skal også i vandet, og det skal være nu. Tjekket ud af vores værelse nu, og vi har så lagt vores kufferter derhenne. Nu har vi lige vandret op til sådan den anden del af øen. Altså øen er mega lille, så det tog virkelig ikke så lang tid. Så nu går vi bare rundt her, og det ser sådan her ud. Der er en masse sådan beach bars. Vi er i gang med at lede efter noget frokost. Så det er det, der er status. Vi er faktisk endt med at gå tilbage på vores hotel. Vi har jo tjekket ud, så vi har ikke vores værelse længere, men vi har fået lov til sådan at være her, indtil vi skal med færgen. Og vi skal med færgen kl. 15:30, vi skal være der kl. 15. Klokken den er 20:20. Vi har bestilt en nasi gorang og en mikorang, og det er sådan traditionelle indiske. Og det er sådan to traditionelle indonesiske retter. Så har vi fået vores mad. Jeg er mega sulten. Og det er faktisk de samme retter. Det her det er bare med ris, og det her det er med nudler. Bon appetit. Vi har taget båden fra Gili T til Bali tilbage igen. Og nu sidder vi i en eller anden lille bitte minibus-agtig, hvor vi sidder foran, for der var ikke plads bag. Så vi sidder her, der er ikke særlig meget plads, og så kommer chaufføren til at sidde der. Han står lige derude. Og så skal vi ellers bare til Canggu, hvor vi har booket en mega fed Airbnb. Den glæder vi os rigtig meget til at se. Oh my god, klokken den er 8:30. Det her det har taget så lang tid, vi har siddet inde i den her bus. Altså, og vi har haft ingen plads, og der har været verdens koldeste aircondition på mig konstant. Jeg er så kold. Jeg har også frosset på det der, den der båd. Jeg har frosset i 5 timer nu. Det har taget 5 timer, jeg er helt væk. Men Skjold han står lige og booker, eller sådan bestiller sådan en bil eller en taxa. Fordi nu skal vi hen til vores Airbnb, så vi er der engang endnu. Åh, det har taget lang tid. Okay, vi er endelig kommet frem nu, og det er så flot. Virkelig luksuriøst. Jeg viser jer det hele i morgen, vi skal lige se sengen. Ej, det ser virkelig pænt ud. Ej, jeg vidste ikke, det var så fancy. Jeg ville bare booket på Airbnb. Dear Mrs. Louise Madsen. Om overvej lige sneak peek pool. Men vi ses i morgen. Godmorgen og ny dag. I dag der er det fredag den 21. juli 2023, og i dag der befinder vi os altså på Canggu, og det er her på Bali. Og vi har den mest flotte Airbnb, og jeg kommer til at vise jer den. Stay tuned, men sagen er den, at vi skal ned og have morgenmad nu. Klokken den er nemlig lige ved at være 7:30, og så kommer vi tilbage her til, hvor vi lige skal rydde lidt op og sådan noget der, og så viser jeg den, så I lige får det bedste view af den. Men jeg kan lige give jer en sneak peek. Jeg står ude på badeværelset, så skal det lige siges. Wow. Men nu synes jeg bare, at vi skal hoppe ud og få os noget morgenmad. Vi bor herinde bagved, og så er det her gangen ned. Nå, vi fik lige pizza i går aftes. Vi så det kun i går, da det stadig var mørkt. Men nu skal vi egentlig bare ud på gaden. Så er det den her vej. Ej, hvor er det flot, Skjold. Her kan man jo også være, hvis der ikke er sol nede på vores sted. Og jeg lige gennem min lille Royal Garden. Og min alfas... Min alt for store Birkenstocks. Jeg har dem i min størrelse, men de er vitterligt alt for store. Jeg kunne have gået 2 numre ned, faktisk. Så Skjold har drillet mig med, at det er hans Birkenstocks, jeg har taget. Hvad er det? Sådan en salamander baby. Nej. Er det en guldsmed? Det kan godt være.
Så var man på Bali. Skjold har været her lidt længere end mig. Han har været her sådan der, ja, hvor lang tid? Halvanden måned? Halvanden måned, inden han tog hen til mig i USA. Så han er ved at være en gavet mand her på Bali. Jeg synes faktisk, det er mega fedt, du har været her, fordi du ved bare, hvor vi skal spise morgenmad. Så det er ikke sådan noget med, man skal ud og finde det og være sådan helt forvirret. Der er også hunden over det hele. Hej Gucci. Så det er her, vi skal spise morgenmad. Har du været her mange gange? Ej, hvor er den cute. Spændende. Vi har lige fået smoothies. Jeg har fået sådan en med strawberry og banana, og du har fået en med choco og peanut butter. Ja. Der er en babykat. En killing. Så har vi fået vores morgenmadstallerken. Hvad er de her egentlig? Ja. Det ved jeg ikke. Nå, men det ser i hvert fald virkelig lækkert ud, så bon appetit. Nu vil jeg lige give jer en lille house-tour. Det er så flot her, hvor vi bor, og jeg har som sagt bare fundet det på Airbnb. Men stedet vi er her, det hedder La Laza Villas. Så nu vil jeg vise jer det. Okay, så det her det er døren, hvor man kommer ind, og så er der bare ligesom en masse flotte planter og sådan noget. Og så hvis man lige turner over her, så har vi vores egen private pool. Og så kan man faktisk kigge direkte ind på vores badeværelse. Og så her, der har vi sådan en liggestol, sædestol-agtig. Og så går man ind herinde, og her lige frem, der har vi så vores seng. Her i hjørnet, der er der sådan en lille sofaområde, så har vi vores skraldespand og et lille bord. Så har vi et stort fjernsyn her og skjold, der går i poolen. Det er altså ret vildt, man bare lige kan kigge ud her. Nå, men vi har i hvert fald vores seng, og så har vi også noget myggenet, som vi sådan tager ned, når vi skal sove. Det er vildt hyggeligt, så ligger man sådan herinde sammen. Så kan man også gå rundt her om bagved, så der har vi bare lige pakket ud, og vi har også herinde er der nogle kåber. Ej, hvor fedt. Vi har også en minibar, hvor vi lige har sat nogle ting ind, så det er virkelig luksus. Og så har vi badeværelset herude, og det er næsten sådan det sejeste, synes jeg. Vi har jo det her badekar, som er virkelig fedt, og der har vi også fået noget scrub og et eller andet lækkert. Er det dejligt? Ja, for det er lidt lækkert. Så her der har vi vaskene. Ja, der er to vaske. Så har vi toilettet, og så har vi vores brusekabine, som man går ind til her. Jeg har lige stillet vores produkter op, og så er der faktisk også selv noget sæbe her. Meget pænt. Så det er simpelthen her, vi bor, og her vi skal bo resten af vores tid på bag. Jeg synes, det er så flot alle fire dage. Klokken den er 20 minutter i et, og vi hopper ud for at få os noget frokost nu. Jeg har lige hoppet i et outfit. Den her flotte top fra Motel Rocks, og så de her shorts fra Zara. Hvad har du på? Der er mange, der spørger dit også. Den her er... Det ved jeg ikke. Den her er fra markedet, noget i... fra Ubud. Det okay. Er fra Zara, tror jeg. Det er det, mit ur fra Jemen. Du ser godt ud. Hvad ser dit ur? Ej, pænt. Skal du have været ude og lege en scooter? En scooter eller en motorcykel? Det ved jeg ikke. Okay, jeg siger bare en scooter. Har ikke så flere folk ikke sure. Der står den jo. Ej, flot. Altså, jeg har ikke så meget styr på det, men det ser da godt ud. Klokkeblomst. Vi var lige ude og køre en lille tur, og det gjorde det meget godt. Vi bor lige ved siden af den, der hedder Copenhagen. De serverer smørbrød, og de serverer alt muligt lækkert. Så den skal vi selvfølgelig lige prøve. Vi har sat os på Copenhagen nu, og jeg har bestilt en panini og en cinnamon roll. Jeg har bestilt nogle smørbrød og en hembærsnitte. En alternativ hembærsnitte. Ja. Hey guys, i dag der er det lørdag den 22. juli 2023, og nu kommer jeg lige med en status. Status var, at min kæreste og jeg gerne ville tage en lur i går kl. 18, men det skal man aldrig gøre. Vi ville bare lige sove en sådan time til kl. 19, og så ville vi tage ud og sådan drikke nogle drinks og spise noget mad og sådan have en hyggelig aften. Men det blev altså aldrig til noget, fordi at vi faldt i søvn, og altså vi kan ikke engang huske efterfølgende. Jeg kan godt huske, hans alarm ringede 2 gange, men vi var så dyb i en søvn, at sådan, vi sov bare. Så det vil sige, at vi sov til klokken 4:30. Der havde vi sovet i 10 timer eller sådan noget. Og så kunne jeg altså ikke sove længere. Så vi har været vågne siden klokken 4:30. Og nu er klokken 6:45 om morgenen. Og det, som der skal ske i dag, er, at vi skal på en heldagstur til Ubud. Den ligger sådan en time væk på scooter, så vi skal bare køre derhen. Og så skal vi være der hele dagen. Og Skjold har virkelig glædet sig til det her, fordi han var rigtig meget i Ubud, da han var her på Bali alene. Så han har glædet sig vildt meget til at vise mig det, så jeg har også glædet mig vildt meget. Det er i hvert fald det, der skal ske i dag. Og jeg tænker lige at tage nogle smykker på, så jeg er lidt en city girl. Der er lidt dårligt lys her. Men det har faktisk også været mega kaos her som morgen, fordi at der har lige været nogle ting. Jeg opdagede, at jeg har glemt mit Mastercard i den hæveautomat på Gilité. Jeg tog ikke mit kort, da vi havde hævet pengene, fordi jeg havde travlt med at filme, at pengene kom ud af automaten. Så. Så. Det fandt jeg heldigvis ud af i dag, fordi jeg kiggede min pung, og mit kort var ligesom væk, og så tænkte vi, så det kort har jeg fået spærret. Men nu står jeg så i en situation, hvor at jeg ikke har nogen kort, der er åbne, fordi at jeg ligesom selv har været inde og spærret mit Mastercard, fordi det har jeg mistet. Så det vil sige, at jeg også skal sætte et nyt til min
adresse i Danmark. En kæmpe år. Heldigvis så har jeg nogle kontanter, så jeg har noget. Og det har min kæreste så også. Plus så har jeg fået sådan nogle rykkere fra mit internet hjemme i Danmark, fordi de ikke kan trække pengene. Så nu har jeg fået sådan en rykker på 200 kroner, hvilket også bare en orker. Og så kunne jeg ikke finde ud af at logge ind, og så kan jeg ligesom ikke opdatere mine betalingsoplysninger, fordi jeg har jo ligesom ikke nogen kort, der er åbne eller noget. Så det er også lidt en orker, så jeg ved bare, at den næste rykker kan komme når som helst. Så der har lige været lidt kaos her til morgen, men det skal ikke holde os fra at få en rigtig god dag. Det var i hvert fald bare lige en stor statusopdatering herfra, men jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ud på scooteren, så vi kan få en lækker dag i Ubud, og I kommer selvfølgelig med hele vejen. Den er lige præcis 8:30. Det begyndte faktisk at regne sådan helt til sidst og blive sådan lidt koldt, hvilket var lidt underligt. Så lige nu der regner det faktisk, men vi tror og håber bare på, at det er en lille byge, for der står ikke ind på vejrudsigten, at det vil regne i dag. Skjold har taget mig hen på et morgenmadsted, som han plejede at sidde meget på, da han var her i Ubud. Så er der blevet bestilt. Vi er blevet mega beskidt i ansigtet, åbenbart. Prøv lige at se. Det her er dirt. Vi selv var for, fordi vi har kørt scooter, vi har solcreme på, så det ser ud. Nå ja, og det er fordi vi har været ude og kørt scooter, og så har vi haft vildt meget solcreme på, så er det bare sat sig. Oh my god. Det er sådan noget YouTube-musik, det her. Er det det? Mm-hmm. Okay, så vi har bestilt en croissant, som vi allerede har spist lidt af, og vi har også bestilt en glutenfri. Kommer der. Bestilt du en omelet? Vi har bestilt en lækker omelet og en smoothie. Cheeky monkey. Cheeky monkey smoothie. Og så har jeg også bestilt sådan en glutenfri brownie, og jeg får også en smoothie bowl. Og den har jeg fået her. Ej, den ser mega lækker ud. I dag er allerede besluttet for, at det bliver en fuld ud maddag, så vi rammer nok begge to et meget overkalorieindtag. Skal jeg have lige bestilt noget mere, jeg skal lige se det. Flat white til manden, for det bestiller han altid. Og en bananmad med peanut butter og banan. Så bliver det mindre. Taste test. Er den god? Nu er vi lige kørt hen, fordi at vi skal nemlig se de der rismarker. Så vi har lige købt to billetter, og dem glæder mig til at se. Swing, fordi min kæreste synes, det er cringe. Jo, det passer. Hun tog ikke den her swing, fordi hun har utrolig dårlig mave. Hun var bange for, at det ville gå galt. Nu står vi et sted, hvor... Nu står vi et sted, hvor de laver en masse flotte, håndlavede træskulpturer. Hen til noget, som hedder Art Market, så der kan blive sjovt tøj her. Der er alt muligt sjovt. Skal der pistachegrønne hørbukser? Ellers tak. Det er den her, du har. Blå. Det var den fra mit hårde i går. Den har du købt. Hallo, man. Hallo. Hvordan må du måde? No, thank you. Vi lige sætter os ind på sådan en kinesisk restaurant, som du skal også have siddet rigtig meget på sådan herinde. Og du siger, det smager rigtig godt, ikke? Det er fantastisk. Jeg glæder mig. Det er sjovt. Det er hjernedygtigt. Og jeg vil lige vise jer, hvad vi har købt. Vi har købt sådan nogle her bowls, som man kan lave smoothie bowls i, og de er lavet ud af ægte kokosnødder. Det er også nogle, man får serveret i herhen, så vi synes, det kunne være ret fedt. Og så har jeg også købt sådan tre bordskåner her. Jeg synes, de er ret cute. Man kan fx bruge dem til en kaffekop eller bare sådan en varm pande eller sådan noget. Og så valgte jeg de her farver, fordi jeg synes, de var ret pæne sammen. Hvor billige er de her? De er meget billige. Og nu er er det ikke den her fra Panda? Jo, er det?
Det her sted, det smager så godt. Jeg forstår godt, hvorfor du var her så meget. Det er kinesisk, er det? Jeg har lige fået en massage, og wow, hun gik der til den. Men det var i hvert fald lækkert. En massage på en time, det kan man ikke lige klage over. Og så koster det, hvad det svarer til, sådan 70 danske kroner. Det er jo helt vildt billigt. Men nu er vi taget direkte videre i Monkey Forest. Vibes. Ved du, hvad det er? Hvad? Det er svinemave. Hvad mener du? Svinemave? Svinemave. Nå, hvordan? Altså, er det der maven? Det kan jeg ikke klare på. Vi er bare det svinemave. Var det det, du ville have reaktion på? Klokken den er lige blevet 8, og nu er min kæreste og jeg kommet hjem fra vores heldagstur til Ubud. Jeg ser simpelthen så rest ud lige nu, og jeg tror virkelig, vi begge to er mega beskidte. Altså bare sådan mine negle, de er sådan virkelig beskidte. Hvis jeg sådan klør mig i ansigtet, får jeg sådan noget skidt under neglene, så vi skal virkelig i bad. Sagen er den, at jeg tænker, at vi hopper i det her brusebad, så skal vi også lige prøve det her karbad. Og så står den egentlig bare på filmaften i aften, hvor vi bare skal slappe af. Og den film, vi skal se, det er The Impossible. Den er sindssygt god. Det er baseret på en ægte historie, og den handler om den tsunami, der var i Thailand i 2004. Men alt det her hygge noget, det kommer jeg altså ikke lige med til, men vi ses i hvert fald i morgen. Hvad dato er det i dag? Mandag den hvad? I dag er det mandag den 24. juli 2023, og jeg bloggede faktisk ikke i går, men der skete heller ikke overhovedet det store. Men i dag blogger jeg, fordi det er vores sidste dag her på Bali. Men klokken den er lidt over 8, eller den halv 9. Klokken er 5 minutter i 9, og vi skulle have os noget morgenmad nu. Jeg håber, I kan høre mig. Vi er lige på vej til at køre hen til sådan noget laundry noget, fordi Skjøn, han har lige nogle ting, der skal vaskes. Så dem kan man bare aflevere her, og så bliver det vasket. Så er der blevet tøj. Hvad? Der er blevet tøj til vask. Ja, så nu skal vi have noget morgenmad. Så klokken er lige nu 17 minutter over 12, for at være helt præcis. Vi er kommet hjem, vi har fået noget morgenmad, og vi har faktisk bare lige sådan været her og været lidt på vores computer. Men det er vores sidste dag her på Bali. Vi var lidt i dilemma om, hvad vi skulle lave og sådan noget der, men jeg tror, vi kommer frem til, at vi bare vil nyde vores lækre, lækre Airbnb. Vi er lige hoppet i badetøjet, fordi at vi vil ligge os her og sole lidt. Der er nemlig heldigvis lidt sol på vores terrasse nu, og så har vi jo også privat pool, så det er lækkert. Så det var egentlig bare lige en lille statusopdatering. Vi har solet, vi har badet, og nu har vi bestilt mad. Og vi har bestilt indonesisk, vi har bestilt migorang og nasi gorang. Det ser sådan her ud. Og alt det her, altså mad og en stor vand og to colaer, bliver 42 kroner. What? Du må ikke filme mig eller noget på mig. Hvorfor? Den er så sød. Ej, fordi det er så fugtigt, så dukker. What?
Hvad dukke? Sagen er den, at klokken den er blevet 7:10. Jeg står lige og gør mig lidt klar. Og det er fordi, det er mandag, så der plejer at være sådan en gang i den hen på sådan en pizzasted. Sådan en italiensk sted, der hedder Luigi's her. Så der skal vi hen og have noget aftensmad, og så tror jeg også lige, vi nupper en øl. Det er vores aller sidste dag i morgen, som i at vi flyver i morgen. Men helt i morgen tidlig kl. 7, der skal vi ud og surfe. Jeg vil bare lige... Jeg vil egentlig bare lige fortælle jer, hvad status var. Og det er totalt rart at stå og lægge makeup. Det er terapi for mig. Jeg elsker makeup. Jeg er faktisk overhovedet ikke sulten lige nu. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men det bliver nok. Klokken er 7:30. Den hvorfor? Ja. Klokken er nu blevet 7:30, og jeg har fået gjort mig færdig klar. Jeg facetimede faktisk også med mine veninder, så det var lidt hyggeligt imens. Og nu skal vi ud og spise på det der sted, der hedder Luigi's. Vi har afleveret vores scooter, så den har vi desværre ikke længere, så we will grab a grab, ikke? We will grab a grab. We will grab a grab. Grab er sådan nogle taxiscooters-agtige. Så der sidder vi rigtig stramt, og en balineser foran mig med patterne lige op i nakken og skjold bagpå. Det koster cirka 4 kroner, sagde du? Hello. Oh, der var han. Vi er kommet ind på Luigi's nu. Vi har lige taget os en øl. Der er simpelthen så proppet. Så nu har vi fået sådan en nummer her, og så skal vi vente på, at det bliver vores tur til, at vi kan sidde ned. Jeg har fået en tæt sidde nu, og vi synes, jeg har fået skruet op, og jeg har fået min pasta. Nu er det absolut sidste dag. I dag er det torsdag den 25. juli 2023, og klokken er 7:15, og vi er travlt. Så vi skal ud og surfe nu, og måske især lidt på GoPro. Vi har været ude at surfe, men det var ikke noget for mig. Eller jeg var pisse bange for det der vand og de der bølger. Jeg havde en instruktør på, og jeg tog faktisk 2 bølger, hvor jeg var oppe og stå på bordet, og jeg først faldt af sådan til sidst, så jeg kunne faktisk godt finde ud af det. Jeg fik også ros. Men af for helvede, det ser ikke ud af meget, men min fod er hele hævet. Og så har jeg fået en rift her og på min tog. Det var fordi på min anden og sidste bølge, der faldt jeg ned og blev slynget omkuld i vandet og ramt stenbunden. Af, det går... Og så sagde jeg bare, I want to go in, I'm afraid. Så min instruktør havde ikke så meget arbejde. Men så sad jeg bare derinde. Så surfing er ikke lige noget for mig, men det var fedt nok, at jeg var oppe på de der 2 bølger. Og Skjold var også derude, og han fik også taget nogle bølger, som jeg ikke så. Morgenklokken kun er 8:26, og vi har allerede været ude at surfe, for jeg ved ikke hvad. Og nu skal jeg i bad. Så nu er vi på vej i lufthavnen, og det er altså fordi, at turen nu går videre til Vietnam. Men jeg vil egentlig bare lige afslutte den her vlog. Vi har haft en vild fed rejse til Bali. Det har været dejligt. Så hvad skal de skrive, hvis de har set hele vejen hertil? Skriv scooter. Ja, god idé. Så gå ned i kommentarfeltet og skriv scooter, hvis du har set hele vejen hertil. Så vil jeg selvfølgelig like-react i din kommentar, sådan tak. Og så ses vi egentlig bare i min næste vlog, som tror bliver en Vietnam-vlog. Ellers er det en vlog hjemme fra Danmark af. Men der kommer i hvert fald en Vietnam-vlog op på kanalen snart. Jeg glæder mig til Vietnam nu. Vi ses. Tak fordi I så med. Hej hej. Let's get it,